Velkommen til det, denne øh, paneldiskussion i Copenhagen Docs, og velkommen til jer. Øh, I dag der skal vi diskutere menneskerettighed og demokrati i øh, Europa efter sådan her et år efter covid-pandemien startede. Og med mig her i panelet har jeg Stine Bosse, øh, Christoffer Basse og øh, Jesper Vestemark og Karin Stokkelund Poulsen. Velkommen til jer. Øhm, og jeg vil starte med dig, Christoffer, øh, i forhold til, hvordan ser situationen egentlig ud på menneskerettighed og demokrati her et år efter? Hvad er der? Har vi oplevet store forandringer på det område? Altså vi har jo set meget, som vi slet ikke havde fantasi til at forestille os det sidste år. Og, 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 og lige nu er vi jo inde i en øh, genåbningsovervejelse, og hvor man øh, langsomt kan man sige går tilbage til til det, som, som man må forvente er normalen. Og så er det så spørgsmålet, om vi langsomt åbner op, øh, og tingene bliver normaliseret i forhold til smittetal, at man så også fjerner de ting øh, og de tiltag, som har indskrænket øh, grundlæggende rettigheder og folks friheder. Og hvad er det så for nogle tiltag, som vi har oplevet, altså både i Danmark, men også ude i de EU-lande? Jamen det er jo øh, forsamlingsforbud, begrænsninger i vores øh, aktiviteter, rejs, bevægelsesfriheden, vores øh, rejse, øh, muligheder for rejseaktiviteter. Øh, alt det som vi har vi har oplevet som vi aldrig troede vi skulle have oplevet. Og så øh, i Europa har man jo også set sådan noget som udgangsforbud som som vi jo ikke har set i, i Danmark, men men øh, ganske øh, særdeles alvorlige og indgribende øh, tiltag i vores øh, frihedsrettigheder. Men det har jo så også været øh, på på baggrund af noget som som var alvorligt en, en, en pandemi der skulle bekæmpes, og det er jo der som som jeg tænker, vi kommer tilbage til, men balancen øh, i forhold til de tiltag øh, over for øh, beskyttelsen øh, mod øh, sygdom. Stine, synes du, at det har været proportionelt, altså noget af det, som vi har oplevet? Er, det, altså er der sammenhæng mellem kan man sige, vores kollektiv sikkerhed, vores sundhed og de frihedsrettigheder, som vi har oplevet, er blevet indskrænket, og som Kristoffer har fortalt om? Altså, jeg tror, at man er nødt til at sige både ja og nej, fordi jeg tror faktisk, at man øh, vil erfare, at rigtig, rigtig mange også af de hårde restriktioner var jo simpelthen nødvendige. Øh, og, øh, og det har været udmyndtet på også ganske forskellig vis øh, i de forskellige europæiske lande. Øh, men jeg tror også, og jeg håber, at man ved at lære på tværs imellem landene, Øh, vil komme til nogle erkendelser og sige, at det her det var nødvendigt, det var proportionalt, det gjorde vi helt rigtigt. Det her det var faktisk ikke nødvendigt. Der kunne vi have gjort noget andet. For man skal jo huske, hver gang man indskrænker og har indskrænket her vores frihedsrettigheder, ikke nok med, at det tager noget fra os. Det har jo også haft nogle gigantiske økonomiske konsekvenser. Så, så, jeg er overbevist om, hvis ikke, hvis ikke det første, så vil det andet føre til, at man, at man får lyst til at lære og sige, hvis Gud forbyder det, øh, at vi kommer til at opleve noget af det her igen, og det er der jo desværre nogen, der siger, at det risikerer vi, så er vi blevet klogere, både i forhold til, hvad er professionelt i forhold til vores rettigheder, men også, hvad er ønskværdigt i forhold til vores økonomi. Karen, synes du at vi egentlig, at vi har været restriktive nok? Altså, man kunne sige, hvis du har været i oplevet diktaturer og andre ting, men er, man kan sige, at på mange måder har Kina jo klaret sig bedre øh, i forhold til at klare, skal man sige, den kollektive opgave på, på, øh, på sundhedsområdet? Uh, det er et svært spørgsmål, om vi har været restriktive nok. Øh, altså, det er klart, at i forhold til et, et sundhedsperspektiv, så... Øh, hvis det er det eneste, og det, det er jo meget specielt det der med helt i starten, pludselig sidder alle og kigger på statistikker, man ikke er vant til at kigge på, og sammenligner ting med noget, som vi faktisk er slet ikke er vant til. Altså vi er jo ikke vant til at sidde og se, hvor mange dyr er hver dag, hvor mange dyr er forskellige andre sygdomme. Og det, det får den der helt ekstreme øh, prioritering, øh, som gør, at man indretter sig øh, radikalt efter det. Jeg tror, at hvis man på sigt skulle tænke pandemier i fremtiden, så bliver man nødt til at finde en balance i det her. Det kan ikke blive ved med at være en topprioritet øh, på den måde. Men for eksempel, når vores sundhedssystemer bryder sammen, hvad betyder det egentlig så for vores tillid til de selv samme systemer? Er det ikke vigtigere for os, at vores sundhed er, er, er altså at, at bliver varetaget i forhold til, at vores frihedsret bliver varetaget? Det, det er en, en enormt interessant ting. Jeg så synes, man zoomer en lille smule også ud og tænker på den gamle verden, hvis vi kan huske den lidt før covid. Så var der generelt et ret stort. Altså, vi snakkede meget om en demokratisk krise i Vesten i det hele taget. Og på det tidspunkt handlede det meget om øh, folkets indflydelse på, og vi vil gerne altså reformere institutionerne. Og pludselig er der kommet et andet aspekt af det her med, hvad er det egentlig, at demokrati skal kunne? kunne? Det er, at man skal levere. Altså en, en stat og en institution skal faktisk levere nogle løsninger til borgerne. Og det blev meget tydeligt med covid-krisen, øh, at pludselig, i hvert fald i starten, der vendte man sig enormt meget mod, og der var egentlig, og det er også noget af det, der har været med til at facilitere, at man har kunnet lovgive, at man har kunnet, tage nogle af de her frihedsrettigheder, fordi der simpelthen har været et ønske fra befolkningen om at tage lederskab. Øhm, og det er jo sådan noget af det, der begynder nu. altså Når man så lever med det på lang sigt, øh, der er altid forskel på en undtagelsestilstand og så noget, når noget bliver hverdag. Øh, og det er jo det, når vi begynder at blive hverdag, så skal vi jo helst ikke leve i et sted, øh, eller en, en, en tilstand, hvor frihedsrettigheder er indskrænket, eller hvor der kun er én, altså én prioritet for samfundet som sådan. Jasper, ja. hvad er det så for en demokratisk øh, opgave, som vores, øh, vores politikere har stået med. Hvad er det for? Altså hvad er det for en nogle demokratiske udfordringer, de har stået med? Jamen i til, altså... Først, til COVID krisen? Altså, først og fremmest, øh, hvis man ser på det på et europæiske plan, så må man jo også sige, at der er ret forskellige forestillinger om, hvad demokrati er i øjeblikket i Europa. Ikke? Så, så det er svært at sige sådan entydigt, øh, hvad, hvad der gør sig gældende for de europæiske politikere. Ikke? Øh, og derfor så kan man sige, når vi siger, nu vender vi tilbage til normalen, eller vi håber på at gøre det, så det vi vender tilbage til normalen, det er jo også et, et, netop et spørgsmål omkring, hvad er demokrati egentlig i Europa? Ikke? Hvis vi tager lande som, som, Ungarn og Polen, Slovenien og Tjekkiet, noget, der er virkelig, hvor der er nogle alvorlige uh, problemer for demokratiet, det de er jo sådan set bare blevet forstærket under den her krise. Ikke? Og der kan man sige, så der, der, der står vi på et europæisk plan, grundlæggende med den her konflikt mellem, om, uh, om vi er bakker om retsstaten øh, og øh, individets frihed, pressefrihed især, eller man som de her lande, som jeg nævnte før, de her øh, primært visegrad landene, øh, om, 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 vi har et fælde af demokrati som, at det er sådan set bare folkets øh, vilje, ikke? altså hvis flertallet kan sådan set gøre, hvad de vil. Ikke? Og den, øh, den konflikt ser jeg som øh, egentlig bare blevet mere, øh, mere tydelig under den her krise. Ikke? Og, øh, og, det er... Øh, det, der kommer til at være, og det var det allerede før, men det kommer til at være øh, et af de helt store spørgsmål for øh, den, for Europas fremtid. Kan vi holde sammen, øh, når vi har et så forskelligt demokratisyn? Ikke? Øh. Og Stine, hvordan synes du så, at øh, altså, EU har klaret det i forhold til hele den her opgave, og også i forhold til skal man sige, den der forskellighed, som Jesper han, øh, i, i de forskellige EU-lande? Altså, øh, hele den her sætning, der hedder forenet i mangfoldighed, den kan man jo godt øh, netop i det her sige, at det, det vanskeliggør det, ligesom det vanskeliggør det på, på et landeplan, øh, og man får lyst til at sige, nu skal alle gøre det samme, og alle skal høre efter, så får man jo også lyst til at sige, at EU skal jo have meget mere myndighed det er sådan det første, der i hvert fald slår mig, at, at skulle kunne sige, nu, nu er det sådan her, vi gør, nu er det de her regler, der gælder. For noget af det, der, der virker forvirrende på borgerne og giver usikkerhed, det er jo, når vi har forskellige regler. Nogle vaccinerer med AstraZeneca, nogen gør ikke, og alt det her giver jo en forfærdelig masse usikkerhed. Jeg, jeg håber og tror, at, og, og, synes også at kunne se, at det her... Øh, det har haft sejre. Altså, EU har haft sejre. Det var, det var fantastisk, vi fik lavet en fælles vaccinestrategi. Så har der været nederlag, fordi der var nogle dele af den vaccinestrategi, der ikke var rigtige. Altså, man, man tog fejl af nogle ting. Og jeg håber virkelig og, og ønsker mig, at man indser, at med alle disse mange små lande, med, med ja, forskellige demografiske opfattelse, jeg ønsker mig inderligt. Øh, at man holder fast i, at der er nogle grundregler. Et demokrati er bygget op på en særlig måde for at kunne kalde sig et demokrati. Men nogle af de diskussioner vil presse sig på. Også fordi, hvis man så skal give mere autoritet på for eksempel øh, pandemiområdet til fællesskabet, så er man jo nødt til at blive enige om nogle af de her ting. Hvordan kommer vi så derhen? Altså hvad er ligesom rækkefølgen i det? Hvad er det for nogle hjørnesten, det så skal bygge på? Alle de her ting, det, det, det forestiller jeg mig, kan føre nogle vigtige øh, og, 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 og gode debatter med sig i virkeligheden, og beslutninger. Christoffer, nu her, øh, når du kommer tilbage altså på arbejdet, eller det er du jo, men bare derhjemme, men ligesom skal lave den næste menneskerettighedsrapport om, om Danmark og efter covid-krisen. Hvad, hvad vil du så hæfte dig ved i forhold til det? Hvad er det for nogle ting, som ligesom, hvor man kan sige, når, når der er en ting, hvad der sker i Polen og i Ungarn, men, men hvad er der noget, vi skal være ligesom, tænke over i forhold til, til Danmark? Ja, altså for det første tror jeg, det sidste år jeg har jo vist, altså, at mange af de øh, rettigheder, grundrettigheder, som vi tog for givet, de er, de er slet ikke så, så, øh, så, så sikre, øh, som, som, som vi gik og troede. Uh, og det er jo ikke kun udsatte grupper eller marginaliserede grupper, som, som kommer i spil og bliver eksponeret øh, og får indskrænket deres rettigheder. Det er også alle sammen. Så det, på en eller anden måde har det givet en fornyet relevans for grundlæggende rettigheder for os alle sammen. Så det tror jeg er en vigtig lære af det her, at vi ikke kan tage for givet, og, og den klassiske mantra med, at man skal kæmpe for det øh, hver dag, er, er, at vi er ligesom genoplevet og, og, og folk kan se, at, at det, det er vigtigt for os alle sammen. Den anden ting, jeg tror er, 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 er vigtig, er, er overvejelser om demokratiske institutioner og den balance, også institutionelle balance, der er mellem regering, folketing, øh, ministre, her har vi set en, en sundhedsminister med meget udstrakt grad af magt, i en regering i Danmark og også i, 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 i samtlige lande faktisk, altså, som, hvor man har koncentreret magten. Vil man så give den fra sig igen? Er man, er man villig til at indgå i, i, hvad skal man sige, gå tilbage til noget, hvor, hvor vi har balancen og checks and balances tilsyn? Øhm, eller, eller så at sige er man blevet grådig øh, og har set nogle muligheder her øh, og, og, og er der nogle uheldige kan man sige vaner som, som bliver rådfestet øh, efter den her øh, pandemioplevelse, fordi der er jo noget der, der går hurtigere og man kan springe over nogle steder øh, og, og det kan godt være at der er nogle steder i Europa ja, det tror jeg helt sikkert der er at man vil øh, fastholde det, det magtgreb der er og man har også kunnet eksponere sig politisk som en stærk mand eller, eller dame på, på, på det her. Så, så der er nogle, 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 nogle læringsmekanismer af det. Jeg synes også, at, at sådan noget som den politiske opposition har jo også kan man sige, lært, at, at de bliver nødt til at vågne op og, og, og være mere kritiske. Den her undtagelsestilstand, hvor man ligesom så at sige klappede hælene sammen og, og bare fulgte, fordi der var, det, var, det var netop en, en nødsituation. Der må man stille de kritiske spørgsmål igen og vågne op og hvis man har sovet lidt i timen, så skal man altså, øh, altså have muligheden for at, at, at tage muligheden for at, at, at stille de kritiske spørgsmål. Og derfor er det også vigtigt med zonedgangsklausuler ved, ved øh, at undgå hastelovgivning, hvor man helt sikkert er kommet til at lave nogle fejl, og man ikke har hørt de rigtige folk, og man måske heller ikke altid har været ærlig om, det har været en sundhedsfaglig øh, nødvendighed eller en politisk øh, vurdering og opportunt øh, redskab. Så det er sådan nogle læringer, vi, jeg tror, vi, vi gør os, og håber, vi gør os. Og Karen, du har brugt en del tid i, i Frankrig. Hvordan har du oplevet øh, både altså det at være i Frankrig, og de ting, der, de tilsætter er sket der, øh, og så også samtidig kigge på det, der er sket i Danmark? Ja, altså jeg var der jo under den første nedlukning, og det var jo altså helt vildt. Jeg havde ikke troet, at man skulle opleve noget i min levetid. Det føltes jo, som om man var med i en film om 2. verdenskrig, da man pludselig, altså gå ud på gaden, og der er politik-tjek over det hele, og vi skal udfylde sædler, og maks en time, og maks en kilometer væk hjemmefra, osv. Så, videre, og så, videre. Uh, og samtidig så er der jo noget i det, der også er enormt politisk, fordi nu her har Frankrig taget enormt lang tid om at lave faktisk en tredje nedlukning, hvis man kiggede på det sundhedsmæssigt. Men Macron er jo meget fokuseret på et valg om et år. Uh, så der er mange ting, der er sådan mudret sammen i det her. Ikke? Der er sundhed og politik og økonomi. Uh, så der er mange, altså og franskmændene er jo virkelig, virkelig trætte af. Altså, jeg, jeg tror, man har fået lukket for hårdt ned til, til at starte med tro, at man kunne, man kunne eliminere det fuldstændigt. Øh, og det har man slet ikke forudset, det er jo ingen, der har, men altså, at det ville være så langt, som det har gjort ikke. Og det kan man jo på ingen måde opretholde den her form for undtagelsestilstand så længe. Øhm. Ja. Så hvordan øh, skal, skal vi ligesom få komme tilbage, efterfølgende, øh, ikke kun i Danmark, men også i EU. Øh, i forhold til, ja. det, til, til, den her forskellige demokratiopfattelse? Og... Ja, altså det er et godt spørgsmål. Jeg tror sådan set, at vi, vi ret hurtigt bare kommer tilbage til det, de problemstillinger, vi havde før. Ikke? Øhm, men, men, noget af det, jeg vil sige, altså også lidt i forlængelse af det, der er blevet sagt før, altså med, at på den ene side kan man sige, at den her, sådan en krise som den her, den jo... Øh, kræver, at der er nogen, der stiller nogle politikere, der stiller sig frem og tager lederskab og gør nogle ting, træffer nogle vigtige beslutninger. Men noget af det, som jeg synes, man også man ikke skal underkende, det er jo også, hvor meget, at, at sådan et demokrati, som, som vores også øh, viser styrken ved, at der er en åbenhed om, hvordan man kan diskutere de her ting. Ikke? Altså noget af det, som man ser, når man øh, hvis man ser den film, som den her debat til udgangspunkt i, det er jo også, hvordan hemmeligholdelse af, af sådan noget som det her, det er jo faktisk med til at, øh, at eskalere situationen fuldstændig, og det er noget af det samme, man så i, i USA jo også, hvor at, at man har en præsident, der i lang tid benægter, at det overhovedet findes, ikke, og altså, så det med, at hvis vi, hvis vi holder fast i, øh, at øh, at vi skal have en, en total åben omkring, hvad det hvad der er, der foregår i verden, og have plads til en, debat om det. Det tror jeg en er en af, en af styrkerne ved os. Altså, det skal man bare ikke glemme af en styrke. Ikke? Og det er jo også noget af det, som, som jeg vil mene, er at desværre er, er kommet mere under pres i, i de her lande, snakker om før, særlig Ungarn, som har udnyttet den her øh, krise til, til faktisk at, øh, at undergrave pressefriheden. Ikke? Og der, der, er det vigtigt, at, at man slår på, at det her det er enormt vigtigt, at, at, vi som, at, at det er simpelthen det, det, der er kernen, styrken i vores samfund. Ikke? Og det tror jeg også, hvis jeg må støtte en ekstra bare lidt, altså der er det her, når vi så har diskuteret den her vaccine, AstraZeneca-vaccinen, det er jo også, altså i virkeligheden, så det som vi, man kunne have grebet det an på mange måder, ikke? Og, og selvfølgelig er det, er det forvirrende, at vi nu har en, en tvivl omkring den her vaccine, men på den anden side, så er det jo også givet en, en åbenhed omkring, hvad det er, der er. der. Er, altså folk vil kunne, vil kunne tage, tage åbent beslutning om, hvorvidt de vil have den her vaccine, fordi vi ved ligesom, øh, hvad, hvad det indebærer. Ikke? Og det tror jeg, at man, øh, man skal, vi skal være glade for, at det, det skal være noget af det, som vi, vi tager med herfra. det er vigtigt, selv i krisesituationer, ikke at, at øh, øh, kræve, at den her samtale forsvinder, ikke? eller åbenhed i hvert fald. Ja. Stine, vi kunne se, at efter finanskrisen, så kom konsekvenserne faktisk nogle år efter. Altså, øh, populismen dukkede op sådan 3-4 år efter, øh, Æh, især i, i, i Polen og netop i Ungarn, øh, der var det her med, at, at den, det, finanskrisen var, kom som, som ligesom en skuffelse over, mm. at EU og vi, den verden ikke kunne levere. Mm. Æh, kan man forestille sig, at vi også kommer til at opleve sådan en politisk krise, en demokratikrise, sådan lidt på bagskub af covid Christen, ja, og hvad skal vi gøre for at undgå det? At det her kan gå to veje, ja. fordi jeg så er meget enig i, at, at på mange, mange stræk, så er øh, det her også et bevis på, at demokrati nytter noget. Altså, øh, at debat og indsigt osv. Og øh, rent faktisk gør en positiv forskel for, for der, hvor man lander. Øh, så, så det kan være sådan, hvis vi tager den positive indgang og tror på, at det vinder, det, det styrkes at befolkningerne også tager til sig, at hold der op, vores rettigheder forsvandt, nu ved vi faktisk, at vi havde dem, og vi værdsætter dem på en anden måde. Det, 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 sådan, det kunne være en vej, man kunne ønske sig. Og man kunne så, som jeg sagde før, ønske sig, at man for eksempel blev enige om i EU at lave nogle fælles regler, som sagde, hvis man indfører så kraftig lovgivning, så skal det være forbundet med sundhedsgangsklausuler, ikke? Altså fuldstændig i tråd med de beskyttelser, vi har i artikel 2 i traktaten. Så det vil jo være det, det positive. Det negative, det er jo der, hvor det her er jo også virkelig kremt eller kremt for sort-hvid politikere. Altså, øh, hør efter, hvad lederen siger. Lad være at stille nogle spørgsmål. Se, hvor godt det gik i Kina. De kom af afsted med deres økonomi hurtigt, fordi de lukkede ned, spadede folk inden og pyt med, at de døde og alle de der grimme ting så det er ligesom den anden, det er risikovejen. Hvis man ellers tror på, på menneskerettigheder, frihedsrettigheder og alt det, som, som, den her del af verden er bygget op om, og der er det jo fuldstændig rigtigt, det var under pres før, og der er meget, meget stor risiko for, at nogle af dem, der taler i sort-hvide termer, vi kender dem alle sammen, vi gider ikke sige hans navn igen, eller? men der er jo rigtig mange, der tager farve af ham. Ikke nødvendigvis bare klassisk politisk farve, men i hans måde at gøre på. Og hvis det bliver udgangen så er det dybt ulykkeligt, og så er det bare et ekstra skub i den forkerte retning til demokrati og frihed og borgerrettigheder øh, for de næste generationer. Men det er jo op til os. Ja. <laughs> og Christoffer, øh, hvad synes du, at... Øh Altså, altså, hvad skal vi gøre? Sådan, hvad kan vi gøre på? En, altså ikke bare dig som monitoreringsekspert på Institut for Menneskerettigheder, ja, ja, ja. men, men øh, dig som far til øh, to børn ja. og ja. Ja, jeg synes, jeg synes, det er vigtigt at, øh, øh, hvad skal man sige, trykprøve, hvad vi får fortalt fra fra fra, fra offentlig side fra fra øh, sundhedsmyndigheder og fra øh, officielt hold det er det kan man sige, en fri verden og vi må også kunne øh, danne os vores egen mening i starten af pandemien så var der jo altså en, en eller anden øh, så blev det jo meget meldt ud der var i hvert fald mange øh, almindelige borgere, der mente, at vi bare skulle gøre fuldstændig, som, som, som der blev sagt, uden at stille spørgsmål. Og det er jo også, det er jo altid godt at, at lytte efter myndighedernes øh, øh, vejledning. Det, det er ikke det, jeg øh, mener, man, man, man skal nægte at gøre. Men man, man kan jo sådan set også godt have sin egen holdning til det. Og det, det er jo også især, som, som jeg øh, nævnte før, når det så viser sig, at noget, man tror er uafhængige myndigheder, jo faktisk er under instruktionsbeføjelser af, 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 af kan man sige, regeringschefer. Jamen, så, øh, så bliver tingene jo lidt, øh, så bliver de jo mudret sammen, ikke? Og, og, øh, og så derfor er det jo godt med noget uvildighed, noget tilsyn af nogle øh, vandtætte skotter mellem de forskellige øh, strukturer, hvor man har... Det er klart, det her det er en sundhedsmæssig øh, anbefaling. Det er en politisk valg, som jo også, man har frihed øh, til også at og, og, og gøre og lægge oveni. Og det må være. Den transparens, uh -huh. uh -huh. det, det synes jeg er, er vigtigt. Og magtfordeling er rigtig vigtig af, ligesom i talesætte og identificere og diskutere i demokrati og også snakke med sine børn om. Hvad synes du EU, altså hvordan kan EU i virkeligheden facilitere sådan en genopretning ud over den økonomiske genopretning og en sundhedsmæssig genopretning, men også den her genopretning til de institutioner, som, mm. som landene nu består af? Jeg altså, synes, Europa og EU har jo været udfordret øh, på mange parametre i den her krise. Øh, men noget af det den ene ting, som jeg synes er kommet meget tydeligt frem, det er, at vi lever i højere grad i en regionaliseret verden end i en globaliseret mm. verden. Og at EU bør på en eller anden måde gå ind og tage den her rolle som leder af regionen Europa. Men det betyder også, at vi er meget forpligtet til at beskytte det, der er den europæiske model, øh, som jo netop er funderet på friheds- og demokratirettigheder. Så på den ene side, så har vi været enormt presset af i Europa, at vi er blevet gået ind og hastelovgivet og, og øh, implementeret en hel masse lovgivning, som vi ikke har været vant til, som hører mere diktaturstater til. På den anden side, så er vi, også, altså vi er også et USA, hvor man måske er mindre vant til øh, det, som vi jo kalder samfundssind, at der også er et samfundsperspektiv her. Og jeg tror, det er enormt vigtigt for EU, at man både tør tage den her rolle øh, som en stærk leder, men også ture, øh, at facilitere og sikre det, som gør det unikt europæisk, fordi det er også noget af det, der gør, at man sikrer den, opbakning til. Og jeg tror, at europæere er værner meget om og er meget bevidste om, når vores friheds- og demokratirettigheder bliver overskrevet. Så det er afgørende for at sikre den legitimitet til faktisk at tage den rolle. Så det håber jeg. Altså EU fik jo egentlig et ret stærkt mandat til at sikre vaccineudrulningen, og der er enormt meget, man kan kritisere for det. Jeg tror desværre bare ikke, der er noget alternativ, for der vil være godt for Europa, andet end styrke EU, at man opretter op på de, på de fejl, man har begået, og gør det bedre, når man nu kommer til genvaccinering eller øh, med nye, hvad hedder det, mutationer osv., og, og hvad end den næste krise, der nogle gange kommer. Jeg ser kun, eller for mig vil det være sådan en fremtidens løsning, at man både tager den der stærke lederrolle ud af til, og værner om det, der er den særlige europæiske model indadtil. til. Og Jesper, der er jo den her Conference on the Future of Europe lige om lidt, og det ved jeg også Stine gerne vil tale om, men uh, ja, det. Ja, ved det ja, ja ja. Ej, det, nej, ja Jamen, det, altså, det, det, det må jeg så altid, så det ved jeg ikke så meget om. Det ved du ikke, ja, altså, jamen, Så, jamen, så, så det, <laughs> der vil jeg faktisk at have Stine kommer på, på, på <laughs> banen her, tror jeg. Ja, ja. Det, det altså det er, afdeling, er, ja. er jo nogle tilløb, der ja. har været taget, og Macron har specielt øh, presset på for at sige, vi er nødt til at få en debat mm. med vores borgere om, hvad skal EU kunne? Mm. Og EU er jo som bekendt os, det er jo ikke et eller andet fjernt monster. Øh, det er os alle sammen. Øh, og den debat kommer til at løbe over øh, de kommende måneder øh, på forskellig vis, fordi vi jo altså er forskellige lande og forskellige traditioner. Øh, jeg så en af Macrons egne debatter, og jeg sagde, at sådan tror jeg ikke, vi skal gøre det i Danmark, øh, fordi vi er meget mere vant til at, at, at spille på en anden måde ikke? og er meget mere debatterende. Øh, så, øh, men det er jo en af vejene, det er en af de instrumenter, vi kunne håbe på, der virkelig blev taget op af alle borgere og uanset hvor man var henne, og hvor der var en mulighed for at deltage i den diskussion med nationale politikere eller med europaparlamentarikere. Lad os komme i gang med det. Mm. Men jeg, jeg tror sådan set mere, at, øh, altså, at, at man kan sige, det som det illustrerer, det er jo, at, at jeg tror, at EU-borgerne EU vil gerne have, at EU at netop kan levere løsninger på sådan nogle konflikter. Ikke? Altså det gælder om, at øh, EU skal være effektiv til at måle vaccineprogram, købe vacciner og få det i gang. Ikke? Hvorimod jeg, jeg tror jeg stiller mig mere skeptisk over for muligheden for at lave, altså at, vi, at det her også styrker integrationen, sådan den kulturelle integration i det, fordi vi, vi så netop også, altså, at dem som man føler samfundssind med, det er jo i, der, i sit eget land, ikke? altså i høj grad, det, det, det må man jo sige, og det er jo, det er jo den konflikt, uh, er, jo, er jo gammel og har været der altså, længe for hele, altså er jo bare et grundlæggende problem for EU, at folk føler sig i mindre grad europæiske eller EU-borgere, som de føler sig som nationale borgere, og det tror jeg det er, det, så, så tror jeg, jeg er mere tilhænger af, eller er tilhænger af, eller tror på, at den løsning, som der, der skal skabe opbakning til EU, hvis det er det, vi snakker om, det er, det er ved, at der bliver leveret noget, nogle løsninger frem for at tale om det som et, et fællesskab, øh, vi har. Øh, som hvis jeg bare må sige ja. en ting der, ja, altså, og det er også lidt til det, altså det, det, der var succesen, det var strategien, der var den fælles, og man meget hurtigt, ja. for det der var ikke noget mandat til EU, men det tog man så på en eller anden måde at blive enige om, nu gør vi det. Det der så var problemet, der var noget udfyldningen af det mandat, ikke var sådan helt, mm. øh, som vi kunne ønske os. Og så meget vigtigt faktisk, selve udrulningen har været national, og indkøben har været national. Det vil sige, når, når øh, Kurt fra Østrig springer rundt og siger, nu har han ikke fået det, han skulle have, så er det, fordi han ikke har bestilt. Altså, og der tror jeg, at, det, jeg tror, at gennemsigtigheden her, mm. debatten her, der viser, at noget af det, vi bliver bildt nogle forfærdelige ting ind en gang imellem, mm. øh, der tror jeg, at, at debatten også på tværs af de europæiske lande, hvordan var det hos jer? Jamen, det var sådan, hvordan hvis der dog bare kunne være meget mere af det, så tror jeg, at vi ville blive meget dygtigere til at navigere i det her som borgere. Men vil så også netop at vide, hvad det er, som at. at at EU også består af nationalstater, og det ja. er nationalstaterne, der sådan set ret meget bestemmer, og hvad der foregår ja. i EU. Ikke? Så, så, det er, så, så nogle gange har politikerne det er jo meget nemt øh, ved at kunne sige, at det er EU, der har lavet det her problem, ikke? eller ikke kan løse det. Ikke? Men, øh, ja. Og der ved ja. vi jo, Christoffer, at der er meget ja. få institutioner, som faktisk har nationale menneskerettighedsinstitutioner som vores, som på den måde overvåger, der er, der er i Tyskland, der er i Ja, der er jo både civile, ja, jeg synes, altså der er jo nationale menneskerettighedsinstitutioner, som Institut for menneskerettigheder. der er jo også, øh, og så på, på øh, global plan, øh, mangler det øh, øh, en del steder, men der, så er der jo også civilsamfundsorganisationer, øh, som jo også spiller en utrolig øh, vigtig rolle, men som jo også er under pres. Altså det er jo også vigtigt, det der civic space og, og, og mulighederne for at øh, agere og også få... Øh, altså, ressourcer øh, fra udlandet eller andet det øh, bliver jo øh, altså stærkt begrænset og under stærk overvågning og bliver mistænkeliggjort hvis man hvis man siger siger regeringerne øh, imod. Men jeg tror også altså den her øh, krise har jo også vist altså jeg synes, jeg synes også at den, den øh, altså, befolkningernes ønske om også at gøre noget for fællesskabet synes jeg også man også øh, krediterer for og, øh, og, og, og også med at give tillid til at folk faktisk gør ting af frivillighed, øh, for at man øh, ligesom kommer igennem en krise. Det tror jeg, at man. Øh, det det, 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 det og vi har vi også set her hvor der var områder, hvor man ville tvangsteste andre, men så viste det sig jo, at, at faktisk folk øh, af frivillighedens vej ville gå meget langt, og man ikke behøvede at, at, at rode i værktøjskassen mm -hmm. øh, efter de, de værste redskaber. Og måske en lille kommentar til, til det, Jesper sagde før med, med nationalstaterne, som jeg synes set er meget enig i. Det er der, vi lægger følelserne. Men jeg hørte dog vores statsminister sige på et tidspunkt, at vi kan faktisk ikke tale om helt, at Danmarks økonomi er genåbnet, før hele Europa er åbnet. Mm. Og det tror jeg er vigtigt, at vi skriver os alle sammen bag ørerne. Ja. Tak til jer, og tak fordi I kiggede med.